i 3. A. Nu skal vi begynde på arbejdet med brøker. Med brøker, det er lidt ligesom, når man skal dele nogle ting. Her har vi Peter og Mette. De er taget på pizzeria og har fået en pizza, som er delt i 4 dele. Peter og Mette, de deler pizzaen lige. Så man kan sige, at Peter han får 2 stykker pizza ud af de 4 stykker, som der er i det hele. Og man kan se, at det er Peter, der får 2 ud af 4, så sætter vi det, vi kalder en brøkstreg her mellem de 2 tal. Man kunne også sige, at pizzaen kun var delt i 2 stykker. Så vil Peter få et stykke pizza ud af, vi sætter igen en brøkstreg her, ud af de 2 stykker pizza, som er i det hele. Denne brøk, jeg har skrevet her, kalder vi også for en halv. Altså, Peter får halvdelen af pizzaen. Nu kommer Mettes veninde forbi, og Mette giver hende et stykke af hendes pizza. Samtidig kommer Peters far. Han er også sulten, og derfor giver Peter ham et stykke pizza. Nu har Peter altså kun et stykke pizza ud af i alt 4 stykker pizza, som der er i det hele. Og det her, det kalder vi en fjerdedel. Peter får 1 ud af 4 stykker pizza. Og når vi mødes næste gang, begynder vi på arbejdet med brøkerne.